Tusind tak for det. Tak skal du have. Jeg hedder Natalia, og jeg har arbejdet her på Fjeldsted Skov i 12 år, og jeg er morgenværtinde. Det betyder, at jeg tager imod gæster og tager dem hen i deres mødelokale, hvor de skal være, og sørger for, at de har det godt og ikke mangler noget. Så går jeg hen og spørger, om jeg kan hjælpe dem med noget, om de skal til møde, og så hvis de skal til møde, så sætter jeg dem, vi sætter en vej, hvor de skal hen. Jeg synes, det er rart, i hvert fald når det er gæster, der kommer tit, så er det vigtigt for mig, at jeg ved, hvem de er og hvor de hører til, og dem, der står for det også, hvad deres navn er. Det giver sådan lidt mere personlighed. Så ja, det kan jeg bare godt lide. Ja. Så man kan huske dem, så de ved, at jeg husker dem. Det synes jeg er rart. Det var godt. Dejligt. De må altid komme og spørge. Du får lige en sæde her med. Men ja, man ved jo, at hvis de ikke kommer og spørger om alt muligt, så er det jo fordi, de har det godt. Sådan der, værsgo. Og kan du have en god dag? I lige måde. Tak for det.